da vi så op og havde været et enkelt år i to år i første division, så kommer Rudi jo så tilbage til FB. Og så fik den jo sådan en tand mere, fordi det var jo en legende, der kom tilbage og skulle forsøge at gøre et kunststykke en gang til, kan man sige. Så han fik også banket noget disciplin ind i os, og han var jo, Rudi var jo en sjov person, fordi han havde jo også et sjovt sprog, ikke? Moderne tid, vil jeg nok sige, det var sådan noget sepsk på en eller anden sepjontiksk, ikke? Altså, de siger, at jeg snakker så tjekkosprog. Ja, det var nøjagtigt det samme. Og Rudi, ham havde vi altså også meget skæg med. Også i anden ombæring. Og jeg husker en episode med Rudi, hvor vi skulle ned overnat ned i Køge. Jeg tror, det hed Hvide Hus dernede, hotel dernede, dagen før en kamp. Vi kommer fra bussen og skal gå ind på hotellet. Og Rudi, han går og taler med en. Indgangen til det her hotel, det var egentlig bare en almindelig dør, og så var der et glasparti ved siden af den her dør. Og Rudi, han går og taler så i øvrigt, at vedkommende, der går ved siden af ham, går gennem døren, og Rudi, han går direkte ind i ruden. Og den smadres altså. Og han kigger bare lige så forundet på den, som om, sagt, hvad fanden biler den så ind og stå der, hvor jeg kommer gående? Så han joggede bare ind over den her ramme, der var tilbage, og så snakkede han videre resten af vejen ind. Jeg var fuldstændig ligeglad.